Go. Ja, okay. Velkommen til... Okay, Benjamin afbrudt os lige ret meget. What? Nej, Gruvel, du er ikke. Og nu? Og det her, jo. Det gør den nu på. Det er altså server, som vi har fundet, som Nu har jeg Benja. er rigtig god. Og jeg mister lige liv. Og Nej, hvor sluse Grigo. www.bruger.dk og det var så... Nej, det er ikke Grigo. Er det ikke Grigo? Kan du høre mig? Ja. Nej, det var ikke Grigo. What the fuck is happening? Jo. Men, Det er sgu da Grigo. Det er sgu da Grigo, Benja. Ja. Nej, det er ikke Grigo. Jo, prøv lige at gå ned. Det er, at de ikke følger med i hvad det hedder. Nej, måske ikke tilbage. De tidligere ting, som vi har gjort her. Det, skal vi ikke lige vise dem rundt? Jo, Benjamin, er det dig, der har lavet det her? Nej. Men det er faktisk også... Ej! Undskyld, hvis I lige så det. Nå, jeg døde. Du har stadig din ting, ikke? Ja. Jeg har diasvær, jeg har dia. Det kan godt være, men Nicky, nu synes jeg altså, at vi skal præsentere vores hus og sådan, ikke? Og Okay. og så lige lade dem komme indenfor og se, hvad vi har lavet. Okay. Se. Fordi, altså, Giv det jeg her, se. det har været Sådan et meget højt hyggeligt. hus. Sådan et højt hus har vi bygget. Selvfølgelig. Så har vi vores egen private indgang og kiste. Derovre er Benjamins, som jeg ikke kunne nævne. Har jeg skin? Har jeg mit skin? Ja, jeg skal lige se dig. Ja, du har skin. Men du har ikke noget. Og her nu er vores mine, som vores skin er Creeper. Det er meget irriterende. Og herinde er, Nej, vi har ikke noget. Ej, hvor irriterende. og herinde er Benjamins værelse. Ingen. Har du... Hvorfor går du ind her? Skal du ud? Der står ingen adgang for helvede på. Ud. Der skal du. Fint. Ja. Og det er mit værelse private kister. Aha, du kan ikke komme ind. Jeg kan ikke skidt. Så går vi videre. Ja, okay, Benjamin, det er mig, der filmer så. Her har vi Benjamins private sted, og her har vi min dejlige private. Indgang til Chesters. Og heroppe har vi Benjamins private igen. Ja, vi har rigtig mange private steder. Og Nicky, Ja. nu skal jeg lige sige noget. Ja, okay. Benjamin skal lige sige noget. Ja, nu skal jeg lige sige noget. Grunden til, at vi lige præcis valgte den her server, det er, fordi at den er vildt fed, og mig og Nicky, vi har spillet på den i så mange... Jeg tror faktisk næsten... 2 måneder har vi spillet på den, og vi synes bare, at den er så fed. Og den er rigtig fed. Og du kendte ikke rigtig andre server, som vi ikke har spillet på, som ikke var særlig... Som ikke var... Hvad det hedder... Som Ikke var så gode. Ikke var så gode som den her. Og den her, den er bare... Yes, man! Den er... Hver gang jeg går ind på den, så tænker jeg bare, jeg glæder mig til at komme ind på den. For den er så god. I skulle virkelig tjekke den ud. Den hedder server-IP'en er www.grueworld.dk, altså grueworld.dk. Okay, Benjamin, prøv lige at komme ind i arenaen. Jeg skal ikke den lorte arena. Ej, jeg kunne ikke engang komme ind. Hvorfor har du sat skilt? Ja, det hører jeg. Okay. Ej, hvorfor? Det er nyt i serveren. Du skal ikke dræbe. Og så nu kommer det slå ind. Nu kan vi bruge vores arena til noget. Benjamin. What?
Hvorfor har vi så Disvær og Iron Armor? Hvad? Men, Jeg har ikke lige svært. jeg har... Hvorfor kan jeg ikke dræbe dig? Men du kan jo bruge det til venstre, ikke? Har jeg overhældet det? Nej, helt ærligt, mand. Det er noget med den her server. Super. Hvad skal vi... What the fuck? Ja, nu når vi har allerede det her hus, så går vi ned i minen. Skal vi reparere lige det der stykke? Så siger jeg noget rigtig kulde, vi kommer til at gøre nu. Vi Men går så i... når jeg har sagt det i den singleplayer mode, som mig og Nicky har lavet, den første, som er en, det er, så siger jeg lige igen på den her. Husk at så subscribe os og give en like, hvis I kunne lide den, og give en kommentar. Vi vil gerne høre, hvad I synes om vores videoer, og ja, det vil vi gerne. Og også hvis der er noget dårligt, så kan I jo sige det til os, så kan vi prøve at gøre det bedre. Benja? Ja. Nu synes jeg lige, jeg skal gøre det... Wow, det laver. Nu synes jeg lige, at jeg skal gøre det rigtig sjovt for vores seere, så nu går jeg ud og jager lidt. Desværre, vi kan ikke nakke den her, eller vi kan ikke få ulven som kæledyr, når den er for vild. Vi har prøvet mange gange. What the fuck? Oh shit, det er Nej, så kan jeg ikke løbe mere. Flyvende ovn. Og der er ikke engang skilt på. En lapis lazuli. Nå, Spise. Så. Nej, jeg har ikke noget mad. Har du noget mad på dig? nej, for hvor tror du så, jeg bliver nødt til at gå? Og pæk. Jeg går hjem og henter noget mad. Nå, vent, jeg skulle ikke sige pæk. Undskyld. Nicky, Ja. når man skal home eller spawn eller noget af det, ikke? Ja. Så plejer man jo mest, så står der jo, så plejer der... Du lægger meget. Gør jeg for det? Min stemme lægger meget. Men jeg skal ud og jage efter en ulv. Men ja, Ja. jeg skal ud og jage efter den der ulv. Jeg har lige set en ulv, som ikke var den samme, som var for vild. Så jeg prøver lige at få hunden. Jeg går over. Har du nogle ben? Ja, jeg har 6. Okay. Undskyld, jeg lige sagde det. Det er sgu da ikke mere. Man ved godt, at det er Nej! Ej, mand. Dum hund. Spirits! Så prøver man den ind. Spis dog, køter. Ja, ven min. Vidste du faktisk, man kan godt få hunde som kæledyr, hvis man giver dem gris? Man giver dem gris, så hvad sker der med? Nå, jeg får dem som kæledyr. What the fuck? Nå, nej. Pis. Hørte du det, Nicky? Nej. Jo. Hvad var det derinde? Wow. Ja, hvad var det? Hørte du det også selv? Ja. Jeg sætter lige mit lyd fra, så det kun dig, man kan høre. Okay. Det var spooky, det der. Han er på Skype. Jeg gider ikke give dem... Hvad? Husk på Skype, ikke? Så Ja. skal du lige, hvad det hedder. Jeg tror, man kan gøre sådan noget, mens man... hvor er det irriterende, det der med. Og skal jeg lige sige, hvor vi fik det her dier fra? Han har også lige 2 stykker. Det er på grund af, i spawn lavede de flytforhold. Ja. Yes. Du skal holde øje med tiden, Nicky. Ja, okay. Der er okay tid. Hvad var det der knirker? Eller var det kun mig, der kunne høre det? Jeg har fundet ud af det der. Ja. Det er, sådan, det er fordi, mit værelse det er nede i en kælder, og det er faktisk meget smule. Men når man kigger ud af døren, så er der alle mulige bare mærkelige lyde, fordi det er helt nede ved brughuset.
Og det er vildt spændende nu. Der er alle mulige lyde lige pludselig, og man kan næsten ikke sove nu. Vildt irriterende, når jeg sover. Så det er søvnproblemer også. Ja, det var det synd for dig. Synes ikke, det var synd for Benjamin. Støt ham. Støt ham. Giv 2 kroner. Okay. Der lægger du. Gør en forskel. Ja, giv os 2 kroner, så han kan overleve og få et nyt værelse. Bare giv 2 kroner til adressen Læsøsvej nummer 16. Nej, må man ikke. Og de må heller ikke vide, hvor jeg bor. Læsøsvej nummer 16, det er der, hvor alting sker. Men de ved bare ikke, hvad de bygger på. Nå ja. Husk lige. Nej, du skal ikke sige det. Fint. Der kan de være. Hvis det er, at de ved det. Det er ikke nok til det. Nå. Jeg går i en mine, som jeg ikke engang selv har lavet. Det var et hus. Du skulle da ikke mine. Ej! Vi skal også have noget cobblestone. Jeg har masser af mand. Altså, spil? Hvad er min tilbage mig lige? Hvorfor det? Eller nej, du skal lige tilbage over mig. Du skal til... Ja, okay. Så jeg skriver TP Exit, eller hvad? Ja, TPA Ben, ja. Det er ikke i tid, men jeg tror snart, den er færdig. Okay, så lader vi være. Jeg skal bare hjem. Er du klar? Nej, det er lige meget, jeg kommer bare hjem. Men jeg skal lige... Ja, Nicky? Ja, Jeg skal nok gå ud og huske til lidt bæs. Jeg skal lige tisse. okay. Tilbage. Hvor langt så tilbage? Hvad? Ja, Benja. Benja. Benja? Benja? Undskyld. Tag tilbage. Hvad? Ja. Nicky. Ja? Nicky. Benja? Kan du høre mig? Nicky. Hvad? Kan du høre mig? Ja? Ja, det kan jeg. Nicky. Ja. Okay. Hvor langt tager tilbage? Det er Færdig? der er et lille stykke tid, jeg tjekker. Undskyld, hvis der lige... Nå, jeg tror ikke, jeg kommer med i den her afsnit meget mere, fordi at jeg skal lige ud på næse og tisse. Så vi ses alle sammen. Husk at subscribe os og give en like, hvis I kunne lide det, og husk at give en kommentar. Vi vil gerne vide det. Ligesom jeg sagde tidligere. Ses! Hej! Ja. Okay, så Benjamin er lige gået. Men så slutter vi også serien lidt tidligere. Okay, det var lige min mor, der kom ind. Okay, men jeg slukker nu. Tak for den dejlige YouTube-video.